er lidt belastende. Synes du? Hvordan er min ven? Nej. Det er ikke så gennemtænkt det der, for nu kan man se ind i solbrillerne. Kan man? Ja, man kan se computeren i. Ej, altså, du er så fræk. Det var også Melissa, hun gjorde det her. Altså, I er så frække. Jeg ved godt, jeg er lækker, men... Ad for helvede. Hvor er I ulækker. Den er fed. Ja. Det var lækker, Nu vil jeg klikke efter den der. Så får du 3 skud i gang. Vil du være en, der hedder Aisha fra min klasse, nu på sådan cirka 7 mobiler. Og hun skifter sådan næsten hver eneste dag. Så kunne det være det. Altså, helt ærligt, ikke? Nej, altså nu må jeg så styre jer. Ja, så hvad fanden har I gang i? Ja, så... Ligesom I gør også. De kommer også rent. Jeg vil også være med. Så gå din vej. Nu er jeg... Fuck off! Okay, Anders. Kan du selv, Anders? Fuck off! Helt skærm. Hej med jer. Hej med jer, hej med jer, hej med jer. Hvem er det? Det er mig. Du er bare for sat. Hej med jer. Kilde, hvornår? Når hvor Anders, du fylder helt. Vi skal til Greb Dyrepark. Greb Dyrepark. Ja, det er i morgen. Jeg var på et slot i det. Et fucking slot, som du sagde. Hallo. Jeg fik Hallo. fisk. Hvor fedt er det ikke lige? Fisk? Ja, fisk. Kæft du her. Da jeg skulle til Samsø, så jeg en sø. De var så store her, og man måtte give dem korn. Da jeg skulle til Samsø, så jeg en sø. Mette. Så lækker Anders. Han var nok med. Jeg vil også være med. Er du sikker på, Hvad med Silje, vi gør sådan her? Hallo? Er du sikker Jeg på, skal også være her. Du prøver ikke. Vi må altså ikke spise flere. Ja, men jeg står i Roma. Hvad er det? Det er ikke det, Og er nogen, der dufter? Så skal vi spise dem. jeg kan tage til din ryg. Vi skal alle sammen dø! Lizzie sidder på mig. Du ligger ikke godt! Så skal du prøve at være fej! Så skal du komme med. Ja! Nej, det vi gør sådan her. Og så kommer jeg op og har mega grim hår. Anders, hvor fanden! Vi gør sådan her. Og så forsvinder jeg. Nej, Nej, så forsvinder vi lige så stille. Forsvind nu! Forsvind, Melissa! Har du det godt, Julie? Forsvind, få det til at forsvinde. Har du det godt, Julie? Nej! I centrum! Jeg kan ikke trække vejret. Bare bliv der. Hej med jer! Hvor er de søde. Det ser altså lidt forkert ud, som om du sidder og voldtager hende. Nej! Kan I så hjælpe mig med det, for jeg kan ikke Anders! Anders, kom lige ned. Hvorfor? Fordi Jeg elsker hinanden, og du elsker min armhul. Anders! Armhuler! Fuck min hvad? Ikke mine briller! Det er ikke briller, det er solbriller. Det er faktisk mine. Dys. Nej, nu er det nu. Ja, dit ben! Jeg fjerner! Anders! Jeg kan ikke trække vejret. Jeg har det. Må se! Fuck, det ser klart ud hernede. Se, jeg laver pizza. Tror du ikke, Se, jeg laver pizza. det er en Anders? Må se, hvor ulækkert det ser ud. Ja.
Ja, det ser kønt ud. Anders! Der er hul i Shit. Okay, Okay, det er så... Au. Jeg har klaret det. så er det godt. Lizzie, hvorfor? Nu besvimer jeg. Ja. Tuki-tuki. Not. Skal samle æg. Jeg ved, jeg ligger lige nu, men altså... What the... Hvad skal det? Du ligger sådan lidt Ja, på hver sted. Hej. Fordi at jeg besvimer. Vi ses. Not. Og det var ting godt. See you later. Hej igen. See you around. Farvel. If you're unlucky. Jeg er desværre nødt til at dræbe mig selv nu. Jeg er ked af det. Ja. Bare skynd jer at sige farvel til hende nu. Jeg er væk. Der er alligevel ingen, der gider have. Hun er væk. Hej. Jeg er et nyt menneske. Eller, hvis man kan kalde mig det. Det kan man ikke. Jamen, der er lidt flotte. Jeg selv er ked. Jeg har 2 tunger, hvis du godt det. Husk, vi skal se den bagefter. Det siger man altid i film. Mig er overfaldet, Lise. Det er det godt til.